Hey folkens, det her det er min sidste video i 2018. Så jeg tænkte bare lige, at jeg lige vil sige, have et rigtig godt nytår. Jeg håber, at I alle sammen kommer godt ind i det nye år. Husk, sikkerhedsbriller, det er vigtigt. Hvis du ikke, at jeres øjne bliver totalt ødelagt, så kan I ikke se min video mere. Nyd min sidste video i år 2018. Jeg håber, I kan lide den. Hej hej. Jo. Nej. Okay, hej alle sammen. Velkommen til den her video, og velkommen til Max. Og velkommen til Morten. I dag, Max, der bliver det rigtig spændende. I dag, der skal vi nemlig spise babymad. Det er rigtig lang tid siden, vi var baby og spiste babymad. Tænk, vi har slet ikke smagt det siden. Det er sådan en meget impulsiv video, fordi jeg har ikke fået en skid ud. Det første, Max, vi skal smage på, det er... Du må ikke kigge. Det første, vi skal smage på, det er modermælk. Hvad? Modermælks erstatning. Det vil sige, at hvis en mor ikke kan give sit barn mælk ud af brysterne, så kan man købe sådan noget her, og det er faktisk meget smart. Og det skal vi smage nu. Så det skulle smage... Max, drop det, Pjat. Jeg tænker, vi lige går ud og varmer det. Eller jeg tænker, mor gør. Mor, kan du lige varme det her mælk? Stop det der. Så venter vi i spænding på, at mælken kommer. Og husk, I kan gå ind og abonnere på kanalen. Det er gratis, det er super lækkert, det er hyggeligt. Ej, og det er varmt. Må jeg lige mærke det? Ej, Morten, føj. Hvorfor det føj? Det er, at du smager først. Det er en naturlig ting. Du smager for? Det er sådan ligesom at drikke en kopat. Jamen Max, jeg starter ud. Ej, ad. Du drikker ikke noget af den jo, det kan jeg jo se. Max, hold nu p***. Nu drikker jeg meget af det, se. Ej. Du har ikke drukket noget jo. Det er hold nu p***, Max. Jeg drikker bare meget små snurke. Altså, det har jeg altid gjort. Nu skal du patte af den. Kom så. Godt, jeg startede. Nå, kom så, Max. Mere. Altså, du skal drikke det hele, Max. Ej. Ej, det var faktisk ikke særlig lækkert. Jeg troede, det smagte sådan af mælk. Det smager sådan af mælk, bare sådan lidt mere klamt. Det smager fandme dårligt. Det var ikke en del katesse. Altså Max, når man er barn, så skal man jo også have babygrød, fordi at man har jo ingen tænder, så man bliver nødt til at spise sådan noget her grød, halløj. Så hvis I kender den her ramse, grød med fløde. Grød med fløde. Så kommer det altså herfra. Jeg har aldrig nogensinde smagt det før, så jeg er meget spændt på det her. Økologisk myslygrød med havre, guinoa. Max, folk er mega ligeglade. Må det tage dig lang tid at lave, eller hvad? Ej, det ser da ulækkert ud. Babygrød. Nå Max, jeg fodrer dig. Se. Ind i munden, Max. Ej, du skal ikke tage det ned i her. Max, du skal jo ikke spytte det ned i her. Den samme skål, jeg skal spise af. Ej, mor, kan du ikke lige komme med en ny ske? Det her, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke spise af den samme ske. Ej, har jeg spildt på min? Du har spildt på din trøje. Ja. Og der er to skeer. Max, han har spildt på sin dyre trøje. Hvorfor kommer du med en ny ske? Så er der ikke, komme med en ny ske. Jeg har ikke brug for... Au! Ej, mor, kan du ikke lave en ny portion? Fordi Max, han har spyttet alt muligt ned i det her. Jeg kan ikke spise det nu. Han har bare siddet... Sang du det overhovedet? Nej. Max, dårlig gået. Uha. For hvor var det dårligt, Max. Hvorfor skal det være så ulækkert? Åh, det smagte godt, mand. Det er sådan, smagte havregrød bare værre. Den næste ting, vi har, det er sådan en spaghetti bolognese smag. Jeg skal da bare sådan noget, der er blevet blendet og bare på det noget. Prøv lige at se. Ej. Morten, hvad laver du? Du lugter også bare B. Ja. Ja, meget mere, Max. Ej, hvad, Max, så ind i det igen. Det der, det var den værste, vil jeg sige. Altså, man kunne ikke gøre noget mad mere ulækkert. Det smagte faktisk pænt meget af spaghetti, sådan, men bare lidt mere fiber eller sådan noget lort. Max, du spiser dig som en lille gris. Altså, det her, det er baby mos, og jeg har valgt at købe den, jeg synes, der lød allermest klammest med broccoli. Hvad f*** skal der lige her? Hvorfor må de overhovedet sælge sådan noget her? Prøv lige at lugte igen. Ja, det lugter godt.
3, 2, 1, nu. Det smagte som det lugtede, vil jeg sige. Det smagte lort. Skal du lige have en til? Ja. Prøv at drikke det som om det var en smoothie. Mere, Max. Bare ned med det. Det er sundt. Jeg kan ikke bare f***e. Oh! Ej, det smager lort. Må jeg ud med dig. Du skal ikke stå der og kigge. Ud. Ej, stak op. Den næste ting, Max, den er slet ikke lækker. Det er nemlig det samme, som vi lige har fået. Sådan noget mos, halløj. Bare med laks. Nej! Ej, Morten, jeg knækker mig. Den der laks, der er godt, den ser altså ikke særlig lækker ud. Max, hvad er det, man siger i Jylland? Morten smager for. Nej. Hellere skide det ud, end at smide det ud. Det lugter godt. Agtigt. Ej, puha, da. Som man kan se ud på Mortens ansigtsudtryk, så elsker han det. Det smager sådan en dårlig fisk, sådan en, der man har fundet på stranden og bare lige sådan taget op og spist. Ej, jeg kan ikke krybe det. Jo, synk det. Her, du kan lige få det. Nej. Ej, hvorfor er du en baby, der vil spise det der? Det er da skræk, mand. Og jeg har hele tiden. Og jeg får tår i øjnene. Smagen, den er der bare stadigvæk. Skal vi skylle ned med noget babymælk? Ej. Mor, du skal lige smage det her. Du bliver nødt til. Nej. Du bliver nødt, mor, til. Mor, vi alle sammen har offret noget for at være her i dag. Jeg har mistet min t-shirt allerede. Ja, Max har mistet sin t-shirt. Far, kom lige. Du elsker jo laks. Altså, du vil elske det her, fordi det smager laks. Kom ned, så man ikke kan se. Ej, hvad f*** er der? Du ser ud. Ej, du skal ikke begynde noget. Jeg skal nok selv tage det. Det er laks. Det er super lækkert. En delikatesse for du ser sgu da mærkeligt ud. Du er en lille baby. Nej, mere. Se her, Mini. Ej! Se, Mini. No. Mini gider ikke engang spise det. Mini spiser lort nogle gange. Så har vi den næste lækre delikatesse. Det er aftengrød. Og det her, det husker jeg, at jeg faktisk fik, da jeg var lille. Tør din mund, Max. Du ligner simpelthen. Ej, det sker bare ikke på min stole. Kan du slet ikke finde ud af at ramme din mund? Nej. Så nu går ud, altså. Bum, budu, bum. Ludvig og julemanden. Tro på mirakler. Ej, ej. Ind i munden og synk. Tre, ender på. Det er min yndlings. Den var faktisk god. Det smagte æg. Ah, okay, Morten. Nej, jeg har den, Max. Nej, Morten. Morten, jeg har den, Max. Det her, det er sådan en babysnack. Det er lidt ligesom, vi spiser chips. Så har baby også deres helt egen snack. Er du klar over, hvor dyrt babymad er? Ja. Yeah. Ej, det er sådan nogle, ligesom ostepops. Se. Åh, det lugter bare ikke af ostepops. Lugter dyremad. Hold da op, hvor er de tørre og kedelige. Wow. Altså, der er absolut ingen smag i dem her. Jeg har aldrig smagt noget, der har smagt ikke noget. Den næste ting, det er en sådan en baby smoothie. Det er et sviske. En sviske. En sviske smoothie. Nu tager jeg en, så tager du rest. Ja. Ej, det lugter af gammel røvhul. Kom her. Jeg fodrer dig. Stop. Åben munden. Nu læner du bare tilbage og nyder det her. Synk det, Max. Hold da op, det var sjovt, Max, at lige få spist lidt. Det var vores frokost. Det er godt nok noget dårligt, mand. Jeg tænker at give sin baby sådan noget, for det er meget. Jeg forstår godt, børn lige, at baby lige vil have det. Nu forstår jeg bedre, hvorfor de spytter det ud hele tiden. Da jeg hører, det er runde 2, far. Skal lige have lidt mere? Runde 2? Nej, jeg skal ikke være med. Jeg skal ikke have det der. Jeg nøjes bare med at tage en robrød. Tusind tak, fordi I gad at se med i den her video, hvor vi spiser babymad. Jeg synes selv, det var en sjov idé. Jeg ved ikke, om det var sjovt at se på. Tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere og like. Husk at følge Max's kanal. Der er link i beskrivelsen. Og have det godt, ikke?